Hej så sammen, velkommen til den her video. Og i dag skal vi spille Prison. Og jeg undrer sig over, hvorfor ser det sådan her ud? Jeg har en checkback på. Og det larmer lige lidt. Ja, og det vi starter med, det er at gå over i Palladium, fordi vi har skaffet os sådan nogle her. Kido Kid Konge fra mig. Yep, så jeg lægger lige iron i her. Ja, så vi løber vel bare over. Jeps. Nicky, vi når det. Ja, der er Nicky. Sådan der. Og vi starter med mig. Ja, okay, så åbner begge to. Kom nu, Jack. Du åbner diamond, så åbner jeg bare guld. Okay, diamond. Jeg fik iron. Kom nu, Jack. Kom nu, emerald. Jeg vil så gerne have emerald. Det... Man kan ikke regne med mere. Jeg fik guld. Jeg fik diamond. Kom nu, jackpot. Og vi har faktisk en lille historie, imens vi ikke filmede. Det var lidt noget. Jeg flækkede, imens vi lige var færdige med videoen, og Nicky skulle gå. Så flækkede jeg med en stack og 17 brød, så det er derfor, jeg har 34.000. Det gør Nicky? Jo. Det var ret held. Så det er mega godt. Nu kan vi snart ranke op af det hele. Nu kan vi ranke op sammen. Yes, diamond. Har du åbnet? Jeg har tjent faktisk god mange. Er du færdig? Nej, ja, diamond, det er fint. Var der en, har du set en jackpot nu? Så du en jackpot? Jeg har ikke set en jackpot. Jeg har 40.000 nu. Jeg har 34. Kom. Har du ikke fået nogen penge af bolletten? Jo, jeg fik den 2.000. Jeps. Der er lækker rimelig meget med mig, så jeg vandt faktisk ikke noget egen. Jeg vandt guld diamond kun. Jeg vandt ikke noget egen. Fedt. Der er lige noget egen, vi lige. Nej! Philip, du må aldrig stille dig på sådan en. Fordi det kunne lige så godt være en fælde. Det er fedt nok, bare lige at få dig egen. Man skal altid lige lade være med at hugge det. Jeg ved, om den må. Og vi er faktisk pænt tæt på at kunne få 40 cigaretter til at rank vores bande op. Ja. Vi kan jo snart rykke op i B. Og få en match hjemme selv. Jeps. Du kan ikke komme derind, Philip. Nej. Men så køber jeg også bare lige en selv. Nej, men du kan ikke komme ind i min selv. Ja. Heller. Jo, hvis jeg bliver matchmester. Vi må ikke lige dø nu. Vi går i din til, den er letst at finde. Tænker efter det her, så står vi lige hjemme. Hvad skal vi gøre efter det her? Jamen, vi skulle ned og sælge brød, selvfølgelig. Ja, det gør vi også i hvert fald. Der er campers dernede, dem skal vi lige ned og flække først. Ja, vi skal først lige... Hvor mange har vi i min celle? Der var ikke nogen campers nu. Kan vi ikke bare lige sælge det nu? Nej, vi skal ned og flække dem først med pickaxe. 10 i min og 10 i din. Nej. Jeg har 19 i min kiste. Okay, vi har sygt meget brød. Ja. Vi har også 19 i din. Ja. Okay. Ja, og vi kan også lave sådan 4 af vores. Okay, jeg skal ikke have melon på, når jeg går derned. Det er ikke meget. Nej. Hvorfor? Fordi jeg gider ikke miste melon, fordi jeg ved, at jeg dør. Men lad os prøve. Er det ikke okay at have 1 melon? Det er lige meget. Ja, jo, det er lige meget. Kommer vi i Black Market? Der var ikke nogen. Nej, hvor er campersne? Skal vi hente brød? Vi kan starte med dit. Lejna! Flæk ham! Vi fik ham! Kom, tilbage. Fik du tingene? Jeg fik jazzblad. Jeg fik ironsvær og bukser og hjælp. Det var ham, der campede, jeg kunne se på det andet tidspunkt. Men ironsvær er næsten brugt op. Du tager ironsvær, så tager jeg chestplaten, så går vi ned og sælger brød.
Jeg har taget halvdelen. Ej, tager også lidt ansvar til sig selv. Jeg tager ikke ansvar, jeg er nødt frem med pickaxe. Jeg har mega lidt liv. Kom. Okay, har du mega lidt liv, så spis. Jamen, jeg har spist. Jeg har 3 liv. Ej, der er alligevel ikke nogen dernede. Philip. Kom, du skal heal. Bare gå sådan her, sådan du healer. Bare lige spise mad. Og et. Du healer sådan, okay, hurtigt. Herover der løber vi, når vi er herover. Der er en kæber. Jeg flækker ham. Kom nu, flæk ham. Jeg døde. Jeg døde også. What? Vi camper lige lidt. Nej, Philip, vi skal stå og gemme os. Jeg står igennem her. Her kan man faktisk stadig ikke se den, når man skifter. Så når der kommer nogen, så hopper vi frem og faktisk flækker også, dem. når jeg flækkede en, så blev han ved med at løbe, så løb han væk, men så fik jeg ham. Hvordan kunne han flække os begge to? Okay, jeg tror, vi går herop lidt for en spawnerflækker. Vent lige, der kommer en op nu. Det er ham, der flækkede os. Han flygter. Han gik ind. Oh my god, jeg er så uheldig. Vi står bare ved sporen. Vi skal flække ham der, ellers skal vi ikke komme ned og sælge vores brød. Har nogensinde tænkt... Han er på 3 HP, ligesom mig. Døde du? Jeg flækkede med et brød! Jeg flækkede med et brød. Jeg går bare ned og sælge det. Og lige øje med, at han går ud. Var det ikke en i, så kunne jeg skubbe ham ud. Nej, jeg er død. Rip. Meget liv. Fik du slagen på ham? Men på hvem? Er du død? Ja. Er det ikke ham der med 3 HP? Jo, men jeg tror lige, jeg bare render rundt og flækker og ser, om der er nogen, der har noget brød. Jeg flækker lige ind med et brød. Eller Camp Danske Spil. Nå ja. Nogen, der er på vej derover imod. Der kan man vinde flere penge. Det bliver lige ændret, at vi camper bare Danske Spil. Gør du? Ja, der var en, der døde med sygt mange ting. Ej, jeg døde også. Og så lukker jeg mit Minecraft. Rip. Der er en vagt på. Bare flygt ind i en portal. Ja, det er også fedt, faktisk. Jeg røg lige ud. Og jeg er inde nu. Og så står der, jeg er dit. What? Died. Det var fordi, du var i PB. Ja, men jeg røg bare ud. Kom med, Philip. Jeg gider Vi ikke kan lige løbe. over omkring Black Market. Nej, jeg kom. Han havde sit. Smuky pip. Flæk ham! Jeg fik ham. Hvad havde han? Bare en pickaxe. Så kommer han til. Jeg får langgear. Næsten. Jeg skal snart til at sælge mit. Så er en bare at stå i shift for at lægge os. Fik du ham? Nej.
Tryk Han dig. var... Og lige Jamen, over. han går jo ikke ud, når han har så lidt HP. Hvis vi får ham der dræbt, jeg tror, han er virkelig god ting. Ja. Fuck, han er flygtet. Der er en, der løber. Nej, der er en, der har blå brød på sig. Jeg ved det. Hvor så meget brød. Jeg sørger for at have Der er en, flækket der det. er flygtet. Han har brød, han har brød. Hvor er han? Hvor flygter han hen? Han flygtede ind til dansk. Der er ham, der flækkede os. Jeg ser, om jeg kan få komboet ham. Hey! Smuk PV! Ja, jeg fik ham! Jeg fik ham der med alt det der egen gear. Okay, han havde fucker mange... Hvad havde han på sig, Philip? Han havde egen helmet, egen chestplate, leather pants, egen boots, egen svær og pickaxes og beats og mad. Det er jo ikke ligesom, når man vagter på. Der er 2 B-vagter. Nej, det er ikke B-vagter. Det er bare Legends. Nej, der er ikke... De kan ikke tjæle. Nej. Der! Nå, undskyld! Nej, han er 100. Vi skal have ham. Ja, hvad havde han egentlig lige? Ham her, han har brød, han har brød. Bare få nakket ham, det er lige meget. Bare nak ham. Nej. Du får vagtbotten væk. Jeg fik ham. Hvad havde han? Havde han brød eller noget? Jeg tjekker lige, når jeg kommer ind i portalen der. Og det er mærkeligt, hvis han løb hen til Black Market. Okay, jeg havde engang min iron chestplate på rip. Hvad havde han? Ja, han havde bare nogle pickaxes og sådan noget. Skrald. Jeg tror lige, jeg skal over med noget mad. Jeg har 50 på mig. Han havde brød ham der. Jeg camper Black Market. Hey, har du selv det? Men jeg dræbte ham ikke. Smukke PvP! Han går efter mig. Fik ham! Et HP! Det var ham. Han er smuk, baby. Det var ham, jeg flækkede med det. Han flækkede ham der, så flækkede jeg ham med det. Jeg kom ind i danske spil med 1 HP. Få noget liv. Har du mad? Ja, jeg har 20. Få noget liv, og så... Nej! Næsten fuld egen gear. Han løber ind i blodrødet. Hvad er det, Panini? Brød, jeg vil flække ham. Jeg har Black Market, er det det, du mener? Ja. Men han har ikke nogen brød, han bare står camp. Okay, han slog mig bare med hånden. Der er Pikachu-skin. Ja, med egen gear, jeg prøver. Smoothie PvP vil virkelig gerne have, at jeg går ud i PvP. Jeg har pisse mange shorts på mig. Vil du have et? Jeg slås mod smoothie. Vil du have et short? Jeg slås mod smoothie. Jeg flækker lige smoothie. Vil du have et short? Giv mig ned! Flæk ham! Okay. Hvad havde han? Kom, ned, jeg har gode ned ting. BM. Du kan få nogle gode ting. Her. Der er frit her. Og så er der også en hjelm. Og så er der også en læder chestplate og stensvær.
Smuggeby, jeg vil gerne slås. Nej, det vil jeg ikke. Smuggeby, jeg dør til Smuggeby, han hacker for mig. Han speedhack. Kom ned i BM. Jeg døde. Han er BM. Smuggy PvP, han hacker med speedhack. Hvem vil have 30 iron bullet? Stikbrød. Der er en, der har brød. Jeg ved det. Og du beholdt dit iron gear. Ja, jeg har slet ikke med. Hvorfor gik du ikke efter ham? Ham er silegener, han har brød. Der er en, der har brød. Han der silegener. Tror jeg altså. Eller hvis han mod Black Market, så slår jeg mig en gang til flygt. Gem dig, Philip. Gem dig. Her. Herom. Gem dig herom. Se, der kommer nogen. Ja. Vi optager sgu det egentlig stadigvæk. Ja. Men vi camper stadig bare BM og prøver at se, om vi kan få... Så kommer Smuggy PvP med mit gear. Frem og flæk ham. Så. Jeg døde. Kæft, han er irriterende. Selv hvor lang tid vi er. 18 minutter, vi kan godt lige filme 6 minutter. Kan vi så ikke lige prøve at se, om vi kan få gå med mit brød? Skal jeg jo gøre det i videoen. Pis, jeg nåede ikke at få. Philip, hvis der nu er en, der står med værdifulde ting, og så er du... Okay, vagtbotten er væk. Vagtbotten er væk. Ja, det er mig, der har fået ham væk. Det er sådan, vi kan flække ham der. Okay, Philip, dit job, det er at få vagtbotten væk hele tiden. Okay, ja. Okay. Jeg har 7 pickaxes. Jeg er på vej tilbage. Vagtbotten væk. Jeg blev jailet! Og en YouTube nu, eller vi lavede lige et klip, fordi jeg var lige i jail. Nu er jeg ude af jail. Jeps. Og yep. Jeg er i spawn. Hvor er du hen? Jeg er over black. Og jeg har 6 pickaxes, 2 er meget tæt på at blive brugt op. Philip, prøv at kigge, jeg har en vagtbot efter mig. Ja, det var det, jeg skulle. Jeg er lige bag dig. Skal jeg lige prøve at slå vagtbotten? Ja. Nej, jeg slog en, men den blev stadig ved med at være efter dig. Jeg har også en efter mig. Nicky, vi har begge to en efter dig. Nicky! Jeg kunne ikke løbe med Nicky. Der er stadigvæk en vagtbot efter mig. Ja, jeg kunne ikke løbe med. Jeg bliver ved med at have den efter mig. Ej, hvor var det dumt, det der! Nej. Skal du til at slutte den af nu? Ej, det er fordi jeg var lige jail. Ja. Jeg har et vagtbot efter mig. Ja, jeg har et vagtbot efter mig. Nej, jeg blev flækket. Så nu flækker vi! Nu skal der kombos, mand! Få en vagtbot væk. Nej, jeg får en få vagtbotten væk over ved Black Market. Nej, det gør jeg. Og så flækker du alt muligt, okay? Er det ikke godt? Ja. Jeg får vagtbotten væk fra Poletium, og så kan du bare flække alle dem af dig. Okay? Sekunder. Kan jeg få vagtbotten væk? Nå, ja. Flæk alle. Den er ikke efter det længere. Hvem var det, der gjorde, når han ikke var med?
Ikke mig. Jeg kommer flygte ind med gear. Flygt. Nej, han flygtede. Fuck, han flygtede. Røvhuller. Jeg har en vagtbot efter mig. Grib mig. Jeg har vagtbotten efter mig foran den, der er foran spawn, Philip. Kom med flægten. Du skal have den der. Gør den der foran pouletshoppen. Kom over til pouletshoppen, der har jeg den efter mig. Jeg kommer over til pouletshoppen nu. Flæk alle derovre. Men jeg har stadigvæk en efter mig. Så gå ind i portal, skynd dig. Jeg kan ikke løbe mere. Fuck. Nej, yes. Okay, stå derovre. Nej, så kommer jeg til at vende mig om. Okay, vi skynder os og stille os over ved... så får jeg ham der væk. Jeg slår dig, Nicky. Hvis der ikke er andre. Og så får jeg ham der efter, og så flækker du bare i, okay? Ja, over ved pouletshoppen. Ja, der er ikke lige nogen her, så... jeg slår dig. Hey, jeg er dig! Jeg har den efter mig! Hvor er jeg? Ja, det har jeg. Og så camper jeg i pouletshoppen. Ja. Skynd dig. Ja, Bjørn. Stadigvæk efter mig. Nu kan jeg ikke løbe mere. Jeg er død. Ah, fuck. Jeg tænker, vi går over i cellen og afslutter den nu. Ja. Tak fordi I så med. Ikke smid et like og subscribe. Og ikke smid en kommentar, hvad hvis I med mig ikke skal spille. Og ellers er det bare farvel.